Kan du prøve at forklare, hvad det er for et projekt, I laver? Hvad laver I jeres projekt? Altså i vores projekt, det er ligesom det mere praktiske, når vi kommer til problemløsning af produkter og videretækning og videreproducere. Så vi fokuserer meget på, for eksempel, vores gruppe har fokuseret meget på kompresser generelt. Så til at starte med, så skulle vi finde de forskellige slags kompresser, der findes. Altså ikke, hvor meget kubik meter luft kan de producere, og hvor mange bar kan de producere. Altså, hvor godt kører det generelt, og på en af, hvad de bliver brugt til. Altså bagefter, så skal vi vælge en kompressor, vi gerne vil arbejde videre med. Vi valgte stemmekompressoren her, som vi kan se. Hvor vi så bagefter skulle vælge en målgruppe, så det ligesom bruger stemmekompressoren. Og så derfra, så skulle man ligesom finde problemerne med sådan en her stemmekompressor i forhold til den målgruppe, man har valgt. Og så skal man ligesom også brainstorme nogle løsninger til, hvad det er, man kan gøre. Og så hvad vi har så lavet pointsystem, hvor vi så sorterede, hvilke idéer, der var gode, og hvilke nogle idéer, som der var knap så gode. Og så bagefter det er så der, hvor modellering begyndte. Hvor vi begyndte at lave vores model, og vi begyndte at tage form, baseret på de løsninger og idéer, vi fandt, der kunne være relativt vigtige at have med i vores løsning. Så det er det, vi gør lige nu. Det er, så hvor så kort gentagelse, så er det primært om at forbedre produkter, der allerede eksisterer til de målgrupper, der bruger dem.